Hej og hjerteligt velkommen til Frederiksberg Filmværksted Skala 2022. Hvad er det fedeste ved at gå til film? At man kan lave sin egen film. Ja, at man kan lave sin egen film. Det er nok det fedeste ved at gå til film. Altså, jeg elsker, når vi skal udvikle idéer, og jeg nyder den der kreativitet, de har, når de går til det. Og så bare se elevernes produktioner til sidst herinde over og slutte. Det er en stor tilfredsstillelse. Hvad har været det bedste projekt, de har lavet i år? Så jeg kunne lide alting. Jeg synes, det hele var godt. Vi lavede sådan et quizforløb. Det var sjovt. Bombefilmen kan jeg også. Jeg kan godt lide vores bombefilm. Ja. Hvem af jer får de skøreste idéer? Er det mig? Rigtig hjertelig velkommen alle sammen til Frederiksberg Filmværksteds galaafslutning 2022. Var der andet, du vil sige? Det kan du tro. Tak for i år. Vi ses næste sæson.